Prøv at se. Hvor den råde. Ja. Den her. Så er vi på vej et sted hen. Skal vi skyde den? Puff! På militæret område. Jeg er faldet på røven her. Det er også lidt svært, at det går sådan her. Ah, klip! Vi skal herover. Der står noget herude på marken. Der er ingen spørgsmål. Er det rigtigt? Ja. Det synes jeg, jeg kan ikke snakke. Vi skal herover. Nå, det er sådan nogle løse noget. Vi skal derop. Hvor fanden blev det af? Nå, den er bag træet. Nå. Vi tager den lige om lidt. Det ser meget sejt ud. Ja, det synes man er uden. Nej, nu går vi lige midt i kampvogns sporet her. Hvad fanden er det derovre? Hvad finder vi ud af, når vi går derhen? Ja, vi smider lige hurtigt derhen. Heroppe bag træerne. Ja. Man kan ikke se den i kameraet. Vi kommer op lige om lidt. Hov. Det smadrer dig. Vi følger kampvognsbordet igen her. Vi kommer helt derovre. Jeg vidste, vi ikke skulle gå herind, Marie. Så er der lige en rev, der har passeret herovre. Passeret? Ja. Så er vi på vej deroppe på bakken. Jeg ved ikke, om man kan se det. Kommer det tilbage? Du kan ikke se dem. Den er altså lige derovre i siden. Ej, hvor går jeg dårligt her. Den er lige herovre. Det var Mikkel. Mikkel, rev. Ja, det var ikke for. Nå, vi skal derop. Så kommer vi deroppe af. Der står han derude. Han? Hvordan ved du, om det er han? Det ved jeg ikke. Det ligner det. Med det store løb der. Ej! Det ser ikke rigtigt. Må lige ud og kigge. Ej, det er ikke så hurtigt. Ej, vi går op herovre. Ja, fordi der er. Så kommer vi op. På bakken. Må vi ikke håbe, de kommer nu. Skal bruge til øvelse. Det bliver beskudt. Vi ses. Åh, oh shit, et hul, mand. Går du ned i den? Jeg kommer også. Hvad? Hvad? Det er okay. Jeg kommer. Så. Åh, der har set bedre tider der her. Fælder. Shit, Marie, mand. Ej, jeg har lige slået en brud. Den lukker! Ej, den lukker faktisk rigtig dårligt. Ej, fedt at sige det på kameraet, mand. Ja, er det ikke? Jeg satte altså ikke på kameraet, jeg satte til kameraet. Nå, så flytter det. Okay. Oj! Pas på, du ikke falder. Jeg var ikke vant til det her. Nej, du er ikke vant til at bevæge dig. Nej. Jeg har lige gjort. Nej. Hvad? Du skal gå helt derned. Der har lige været. Nej. Ja. Så sidder vi hernede. Boom. Boom, nu kommer der lige nogle ben. Hvad så? Hvad så? Det er vand på tysk. Ja. Det er trænget her. Det næste. Et eller andet. Ja, okay. Det er godt, vi ikke er her, når der er gang i den her. Ellers var jeg nok blevet skudt. Ja. Ja.
godt, du skal putte den i munden, ikke? Hold nej. Det ved jeg godt, det er det, der gør mig for sej. Nå. Det er sådan en hel vej, der er forladt. Lille vej. Jamen, det er det. Alle husene her. Den forladte vej. Hvad så, Marie? Ja. Jeg vil ind. Det er fordi, de er fredet alle husene her. En videomaskine? Nej, det lyder gammeldags at sige noget. Ja. Der sagde jeg det igen. Ja. Hvad er det? En printer. Au. Jeg skal ikke have flere skader i dag, mand. Pustelse, det er bare godt. Er der nogen? Nu kan jeg godt skænde den omløb. Okay. Så tænd det åbent. Jeg kan ikke rigtig gemme mig. Kan der være vis? Nej, det er jeg ikke været brugt til noget. Nej, der står heller ikke noget. Også. Der ser vi. Nej, folk er bare dumpet alt deres. Så er vi gået på. Så skal vi lige låse bilen. Der er der opbrudsmaskine. Hvad er der? Det er der opbrudsmaskine. Okay, det er næste vinter her. Cykel i den. Må se. Der. Ja, så må det jo lukke af. Der er kløb. Hvad? Der er kløb. Hvor er motoren? Ja. Åh, der er kløb. Hvad er det, som jeg her? Er det? Ja. 2018. Det er så rørt, Bill. Men jeg skulle da se. Ja. Udløbsdato. Der er en bamse. Hvor? Dagen. Peter Bøs. Ja. Der er faktisk mange bamser. Der er fyldt med bamser. Kom nu ikke med det her hår, mand. Der er også mange sko. Jeg skal blive hårdt væk. Nu er det der andet hus. Det var hurtigt. Signalpatron. Det var trykket. Ja, det var det faktisk. Ja. Far, ved du noget? Hvad? Det er, hvad hedder det? Man skal...
på vej op, Marie? Dit svin. Hvad gjorde du det med vilje? Ja. Det var mig. Det var ikke sjovt. Nej. Hold op, faldt ordet. Det var faktisk vokt. Nu får vi nogen. Det ser meget træt ud. Toppen af KBH. Peace. Kan du filme op? Jeg skal ikke falde ned igen. Jeg synes, man kommer så meget til skade i dag, mand. Hvor du falder. Jeg har lært det. Jeg håber, at det også er dig.